Vi vil gerne lige synge lidt fra vores repertoire. Vi har nemlig 10-års jubilæum, og det vil vi gerne fejre på den her måde. Synge lidt for jer. Ja, og vi starter med at synge Godmorgen, lille land. Godmorgen.
Thank you.
sgu da værst at være senil. Ved du ikke? Altså, man er stilnøl, det er sådan en fødselskoncert i Parkinson, der kan være højt på et halvdelen. Tak fordi vi må komme og forstyrre jer. Vi er Aftenskolen for Aktivs Rytmiske Kor, og vi har 10 års fødselsdag, så derfor tager vi rundt på jubilæumsturné. Og vi har været mange steder før nu. Du kom med alt det, der var dig, og sprængte hver en færdvej, og hvilke Vi har 10-års jubilæum i vores kor, så derfor tager vi lidt rundt på den røde bus, der kom her. Og når vi har sunget, så glæder vi os rigtig meget til at få kaffe. Der er kaffe til jer, og der er øl, og der er sodavand. Men I skal betale. Med at synge i kor, syng i et reaktivt kor, hvis du er halv sopran-bas eller lysteknor. Og hvis du godt kan lide en rytmisk melodi, så kom til os og syng i vort kor. Og med at synge i kor,